never really doubted evolution. Jamen det er jo den første sang, jeg udkom med i 8-9 år. Har jeg ikke lavet musik nærmest. Ikke sådan skrevet og udgivet. Så det er den første sang, jeg ligesom præsenterede, da jeg udkom med de nye sange. Det er en kaldet sang, hvor jeg har prøvet at blande min interesse for naturvidenskab ind i det. Det lyder underligt. Men som jo handler om, at en hyldest til de smukke gener. Og det er bare en omvej for at sige til min kone, at jeg synes, hun er fantastisk. Så prøver jeg at pakke det lidt ind i, at jeg synes, hun har nogle fantastiske gener. Og så er det jo en sang med et lille skævt smil på, for den handler jo lidt om, at hvis, når jeg nu er en del væk, så kunne det være meget, så kunne jeg en kopi med af hende på turen, uden børnene. Og så kunne hun den anden klon være derhjemme og sådan noget. Ja, det er jo bare fint på ladet, men altså, det er sådan... Det er sådan lidt den, skal vi sige, en kort version af den sang. Men hele det her album er jo lavet af sange over en stor periode fra helt fra 2003-2004 og frem til 2011. Ikke? Så det har albumet også kæmpet med, kan man sige. Altså, ja, der var melodierne og nogle af historierne. Har vi virkelig, for at det skulle blive en homogen plade, har vi virkelig kæmpet med det? Det lykkedes ikke helt, synes jeg. Og jeg har også fået en anmeldelse, hvor det bliver nævnt, og jeg er helt enig. Og derfor glæder jeg mig rigtig meget til at lave den næste her. Ideen er, at skal indspilles allerede i januar. Vi har i hvert fald allerede booket tid til det. Det ved jeg bliver en meget mere sammenhængende plade, fordi de her sange er skrevet inden for 10 års tid. Jeg siger, I'm taking it easy, doing it slowly. Joy that it only takes a smile to be happy. And in that moment, it goes on forever. All comes together. I know you have to be true to your feelings, true to me. Der er sådan ligger et kor, ikke? True to you. Oh, you got to be true to your feelings. Sådan noget 70'er, hippie noget. Da-da, og så videre, ikke? Det er også en meget lækker 12-strenget guitar, altså, når Beatles bass. Så det tror jeg nok, skal jeg. Anton, du har ikke spurgt. I never really doubted evolution. But now I know there's proof that it's true. It's just a simple scientific conclusion. Oh, it happened the moment I laid eyes on you. Det er der, hvor regnbuen ender, ikke? Der er en skat. Hvor er det? Det siger man bare i gamle dage, så ender man der, hvor regnbuen ender. Der er en skat. Hvor er det?